var næsten spot on. Så det bliver spændende at se her til sæsonen. Jeg er sikker på, hvis at dyr det nu kommer fra stien derovre, der er cirka 10 meter. Hvis jeg da overhovedet når at reagere, men det er jo det, jeg satser på. Så skal det nok blive godt. Der er det ved den her skov her, det er sådan nogle 5-6 rækker eller bælter af gran, som er faktisk er helt tæt, men der er en del læ herovre, så jeg satser på, at dyrene de vil være her, når det virkelig blæser. Jeg tror, at testen for i dag den er over, men der er lidt tid til sæsonstart endnu, så det kan da være, at jeg kommer ud en enkelt gang mere, men det er også med at lave så lidt ravage som muligt, så det er selvfølgelig rart og godt, tror jeg, at træne lidt i eget terræn, sådan så man ikke er fuldstændig uforberedt, når nu dyret det kommer, men selvfølgelig alt med måde, sådan er det jo. Så det skal jo nødt være sådan, at dyrene de opfatter, at der er en masse aktiviteter på trækker for området. Nu må vi se. Det bliver spændende. Ses. Der var ikke meget aktivitet i den østlige del af skoven, så jeg overvejede at flytte tårnet. Det ser ud til, at der går en flittig buk i den vestlige del. Engen, jeg også er i, er ved at gå til, så nu skal der slås brændenælder.
efter skuddet, så er tankerne mange. Man tænker måske, hvor løb den hen? Var det et godt skud? Hvor ramte jeg egentlig dyret? I situationen, der følte jeg, at jeg havde fuldstændig styr på dyret, og hvor jeg ville træffe det. Afstanden til dyret, den var meget kort. Der var kun 6 meter. Så ved at følge dyret med pilen, og samtidig spænde op til anker og lade pilen gå, når alt det var legnet op, var jeg ikke et sekund i tvivl om, at jeg ville levere et godt og dræbende skud. Også selvom dyret var i bevægelse. Det ser ud til at være et godt skud alligevel, selvom jeg synes, det var lidt bagligt. Men nu må vi se, hvor langt den er løbet. Pilen, den ser i hvert fald god ud. Den er fuld af lyst svejs, så det bliver spændende. Bukken, den er død, det er jeg helt sikker på. Der er nogen, der siger, at det tager 20-25 sekunder fra pilen den er truffet til dyret det er dødt. Så den ligger her et sted, så er det bare et spørgsmål om hvor. Det bliver spændende at se. Det er lidt en mørk skov, så det kan nok være lidt svært her at følge det her spor, men vi må jo gøre, hvad vi kan. Det er jo selvfølgelig et spørgsmål om, igen, hvor den er løbet hen. Er den løbet igennem skoven uden noget lidt lys, og hvor der er bedre mulighed for at finde noget blodspor, eller hvordan. Det ved vi ikke noget om, men det bliver spændende at se. Men det har i hvert fald været en spændende jagt på den her buk. Det har været en lille hissefætter, som har kommet her af og til. Det er jo så 3. gang, jeg ser den, men på det sidste har der har været lidt stille omkring den, men heldigvis så er den ikke blevet smidt ud af den store buk, der også går, som jeg også har set den enkelt gang, men desværre på for langt hold. Men sådan er det jo. Sådan er jagt jo. Især buejagt. Men det bliver spændende at se. Nu kan I lige prøve at se nogle af de skrab, som bukken den har lavet. Det synes jeg er ret vildt. Jeg troede egentlig til at starte med, at det var den store buk, der gik her og lavede de her skrab, men jeg blev klogere. Det var en lille buk, men ikke desto mindre så er det imponerende, som den har været aktiv. Nu skal I se. Det er jo nogle ret hæftige skrab, den har lavet, den her lille fyr. Den er vild. Og her har vi så pilen. Og den er så løbet lige ind igennem her. Ind i det mørke her. Som vi skal ind og kigge i. Bukken løb gennem den tætte skov efter skuddet, og det viste sig hurtigt, at det var umuligt at følge sporet med kamera. Der var simpelthen for mørkt. Bukken den løb dog ikke langt. Den lå i den gamle del af skoven, cirka 45-50 meter fra skudstedet, forhindret efter en hurtig spurt. Og hvis man lytter godt efter, så kan man høre bukken løbe gennem skoven efter skuddet, og efter cirka 10 sekunder, der hører man et højlydt crash, og jeg vil tro, at det er der, at bukken den forhinder. For resten så glemte jeg vist at nævne, at pilen gik ind med leveren i den ene side,
og ud gennem det bagerste af lungen på den anden side. Det har været en spændende bukkejagt i år, hvor jeg dog ikke har set mange bukke, kun en lille buk, og ved en enkelt lejlighed en ret stor en. Men den buk, jeg gik efter, det var den lille buk, og den fik jeg til sidst. Tak fordi I så med, og træk og slip.